Ordet EU bliver ofte nævnt flere gange dagligt i nyhedsudsendelser, tv-programmer, på radiokanaler og mange andre steder. EU står for den europæiske union og blev dannet i 1993 af 12 vesteuropæiske lande. EU blev dannet efter man havde dannet EF, som stod for Europas Forenede Stater, som forsikrede Europas samarbejde og ikke krig efter 2. verdenskrig havde fundet sted. Tyskland og Frankrig indgik herefter et tæt samarbejde omkring kul- og stålindustrien. I dag har EU 28 medlemslande og 4 institutioner ved navn Europakommissionen, som fremsætter forslag og love. Europaparlamentet, som høres eller har medbestemmelse. Ministerrådet, de tager beslutningen, og EU-domstolen, som dømmer brud på traktaten. Men hvad er det, der gør EU så vigtig for Europa? Og hvad handler det hele om? Og er vi danskere informeret tilstrækkeligt til at vide nogen form for kendskab til de handlinger, som udføres i EU? Det vil vi give jer en smagsmål på, og hermed præsentere EU for Dummies. Hvad er EU egentlig, og hvorfor er det så vigtigt? Jamen, EU det er et samarbejde mellem en masse europæiske lande. Det er både et økonomisk samarbejde, men også et samarbejde om fred, handel, menneskerettigheder og en masse andre ting, som gør, at vi kan enes, når vi er et stort fællesskab. Ja, hvor mange lande er der i EU, og hvordan bliver de enige? Der er 28 lande, der er med i EU i dag. Tyrkiet vil rigtig gerne have lov til at være med i EU, men fordi de ikke opfylder alle menneskerettighederne, så kan de ikke få lov til at være med endnu. Måden de bliver enige, det er med demokrati, så de stemmer om alle forslag. Der er godt nok nogle lande, der får lov til at bestemme lidt mere end de andre, hvis de fx bidrager mere til den fælles kasse i EU. Der er 4 lande, som repræsenterer de 28 lande. Så skal de tilsammen lave et kageprojekt, hvor de skal bage en kage. Først så skal de blive enige om, hvilken kage de skal bage, men også hvilke ingredienser de hver især skal have med. Vi har Tyskland, vi har England, vi har Italien, vi har Frankrig. Forestil os, at vi har 4 lande, der sidder rundt om et bord. Jeg er Tyskland, du er Italien, jeg er Frankrig, og du er England. Så har de hver nogle ingredienser med til den her kage, der skal bages. Jeg har noget smør med. Jeg har noget mælk med og vaniljesukker. Jeg har noget olivenolie med. Jamen, jeg er jo stor. Jeg er Tyskland. Så jeg har bagepulver. Jeg har også æggene. Hehe, jeg har også sukker. Bare. Jamen, hvilke af de ingredienser er vigtigst til den her kage? Ja, det er jo mine. Nej, Italien. Nej. Så tager jeg den bare væk. Italien kan faktisk ikke bidrage til kagen. Der skal også smør med. Og noget mælk. Og noget vaniljesukker. Så når vi skal bestemme, hvilken kage der skal bages, kan vide, om Italien så overhovedet har noget at skulle sige. Nej. Men hvilken kage skal de så bage? Det ved vi ikke. Chokolade eller banankage. I EU der bliver de nødt til at stemme om det, fordi det er demokrati. Jeg ved, hvilken kage vi så skal stemme om. Hvem stemmer for chokoladekage? Altså, jeg synes, vi skal have chokoladekage. Det gør jeg også. Så vi har Italien og England, der stemmer for en chokoladekage. Undskyld, jeg synes, vi skal have blåbærmuffins. Ja. En helt ny kage. Hvordan kan det at være? Jamen, jeg har flest ingredienser med. Ellers trækker jeg dem bare tilbage. Og England og Italien har kun smør med.